fiasko i ægteskabet. Ej, fiasko til at drikke en varm kop kaffe. Ah! Fiasko til at sætte dig på en stol. Fiasko til at smide ting i skraldespanden. Men måske kunne jeg blive en succesrig skihopper. Her kommer jeg. Ikke engang når jeg dagdrømmer, kan jeg få succes. Fiasko som dagdrømmer. Det hele er din skyld, dumme Isse. Jeg har også behov for at vise mig frem. Åh, lede Isse. Ego-svin. Første sæson af Pandaerne på DVD fra 31. oktober.